You gotta roll with it, you gotta say your song, you gotta say what you say, don't let anybody get in your way, cause it's all too much for me to say. Ja. Dag 15. Dag 15. Dag 15. Det er simpelthen... Og i dag der har vi... Det er ikke 16. Der har vi... Nej, det er den 16. for helvede, gutter. Det er den 16. Det er den 15. Det er den 16. Det er rigtigt, det er den 16. Og i dag skal Og vi der debattere. skal vi debattere den bedste han var... Vi skal debattere den bedste henrettelsesmetode. Vi skal have øl først. I dag har vi en stout. Black Heart. Stout. Der kom... Nej. Det er en ordentlig god en. Men imens vi debatterer det, så skal I ned i kommentarfeltet skrive, hvem der har vibratorerne i bukserne. Op med lån, op med lyd, op med lyd. You gotta roll with it, you gotta say your song, you gotta say what you say, don't let anybody get in your way, cause it's all too much. Tak, mand. Okay, pas på. Vi hælder stout. Ja. Det ligner jo Guinness, og det er nok fordi, at... Okay guys, skal jeg bare sige. En af os googler alle amerikanske henrettelsesmetoder, og så skal vi bare rangere dem alle sammen. Hvad en er kørt? Og som I måske har gættet, så er det her også ligesom Guinness, så er det her også en nitronøl. Og jeg er lidt fuld, det var jeg lidt med. Det er nitronøl, som han sagde jo. Det er nitron, det er en blanding af citron og nitrat. Må vi sige, ikke? Ej, lad os lige smage på den først, ikke? Lad os se, hvad det kan. Det er nitro. Er alle klar? Er vi der? Vi er klar! 3, 2, 1. Skål! Det er bare lidt stærkere igen. Det smager røg, faktisk. Han dør lidt. Ej, jeg skal med den der. Okay. Den er lige så karamel som hente. Henrettelsesmetode. Ja, hvad fanden skal vi starte med? Ja, altså, lad os starte med... Guys, igen. Vi googler en liste. Alle amerikanske henrettelsesmetoder, og skriver rank dem 1 til 10. Nej, vi kører bare generelt. Vi Vi har den danske, vi starter med den danske. Hoved på blokken, økse, krak! Det er en klar træer. Nummer 3. Ja, den er god. Den er god. Den er god, og den er modbydelig. Der skal sgu rate på en skala fra 1 til 10. 3. Altså, fordi over ikke, det er en meget hurtig dåse, det er meget smertefrit, ikke? Det over ikke, altså sådan, det varer under et sekund fra, simpelthen, en station af bladet til du død. Ja. Jeg siger, at det er sådan en 7-8 stykker. Men hvad vil vi brænde på bålet, for eksempel? Den er rigtig, rigtig dårlig. Det gør ondt meget længe, og det gør meget ondt. Det er bare tortur. Det er altså max 2-3 stykker. Det er max 3'er. Sovjetunionen, de havde noget, hvor de gaffatapede en på en væg, og så tog de en hammer og bare hamrede. Nej, det er direkte et. Men så... Det er 1 ud af 10 måde det på. Med Så hammer. kommer vi til Idi Amin. Han er god. Altså foran alligatorerne, bare ned til dem. Det er 2 ud af 10, det er 2 ud af 10. Ej, det er en kold måde at dø på. Altså det er bedre end hammer, men det fandme er godt. Men dør man ikke lidt med ære, hvis man så spiser den krokodille? Ej, det er 2 ud af 10. 2 ud af 10. Det er 2 ud af 10 på smerte, men aura 10 ud af 10. 10 ud af 10 aura, hvis vi spiser alligator. 10 ud af 10. 10 ud af 10 aura. Altså, Death by Firing Squad. Det kan noget. Altså, at man bare bliver skudt ihjel af en masse motherfuckers med maskingeværer. Det er... Det er 5 ud af 10. Det er 5 ud af 10. Og 10 ud af 10 aura. Nej, 8 ud af 10 aura. 8 ud af 10 aura med 4 på smerteskalaen. Ja, det er det. Ja. Lethal injection. Nå ja, okay. Lethal Ej, den er injection. kedelig. Den er kedelig. Den er rigtig kedelig. Den er Alt for hurtigt død, ikke? altså det er hurtigt, så det er sådan 9 ud af 10
på, hvis det er en god måde at dø på, men aura-mæssigt 1 ud af 10. 1 ud af 10 aura. 1 ud af 10 aura. Det er virkelig dårlig måde at dø på. Det er helt klart den dårligste. Det er helt klart den dårligste. Det er minus aura måde at dø på. Det er helt klart den dårligste. Gaskammeret. Gaskammer. Øj, den er goated. Det er kraftigt goated. Skal lige sige, Nazi Tyskland. Nej, men nej. Nu skal okay, lige lige der politisk stemme. Alle dem, der døde ved kaskrammer, de døde med ære. De døde med ære. Og de døde på den mest aura-måde nogensinde. Og de bliver husket for evigt. 9 ud af 10 aura, 9 ud af 10 aura. 9 ud af 10 aura. Jeg vil give alt min respekt. Al min respekt til jøderne. Ja, alt med til jøderne. Hvad med at blive hængt? Den er... Øj, top. det er 8 ud af 10 aura at blive hængt. 8 ud af 10 aura. Men jeg tror, det er smertefuldt. 3 ud af 10 smerte. Hvad med at blive korsfæstet? Og 10 ud af 10 aura. 10 ud af 10 aura. Fuld udstrækt i din læge. Det er fuld Jesus. Det er meget smertefuldt, tror jeg. Det er Messias. Det er frelser. 2 ud af 10 smerte. Men 10 ud af 10 aura. Guys, Gå plasten ud. Gå plasten ud. Ej, 10 ud af 10 aura. Gå plasten ud. Det er 10 ud af 10. 10 ud af 10. Men går planken ud, er man så sikker på at dø eller svøm? Nej, det er man ikke. Nej, det er man nemlig ikke. Det er man, bro. Du Så jeg føler, man mister lidt aura, fordi man ikke dør med sikkerhed. Bro, alle dør, skal blive efterladt i havet. Altså, sådan helt ærligt. Hvad hvis så flyder et køleskab hen til, at du bare kan løbe i det den næste måned? Bro, what the fuck. Guys, men det her, Men det er jo ikke med det samme, bro. Nej, den er meget lav på smerte, fordi at det er meget smertefuld. Så meget lav smerte, men meget høj aura. Ja, Men gutter, den elektriske stol. meget lidt smerte, er det meget lidt smerte? Ja. Den elektriske stol. Vi går tårnen længere. Den elektriske stol, det er 7 ud af 10 aura. Den elektriske stol er 7 ud af 10 aura. Ja, det er kun psykopater, der får den. Ja, den er 7 ud af 10 aura. Den er god. Ja, den sidste, vi lige skal diskutere her, Ja. det er den klassiske. Hvad? Altså, det er fra gun to the head. Det er gun to the head. Nakkeskud! Nakkeskud! Ja, for helvede, mand! 7 ud af 10 aura. Og 3 ud af 10 smerte. Jeg tror, den er dårlig. Nej, Loki. Det er hurtigt overstået. Det er 8 ud af 10 smerte, fordi at det gør ikke ondt. Jeg har en til. Det er hurtigt, og det er smertefrit. Det er 8 ud af 10 smerte. Jeg har en til. Den er, hvor man bliver sat på en bambus, og så går den op. Nej! Det er godt nok smertefuldt. Det er 2 ud af 10 smerte. Den er smertefuld. Og kæft mig fed. Men auraen er 9 ud af 10. 9 ud af 10 aura. Ja. Men Fuck, den er guys, kender I den klassiske på Game of Thrones? Bambus i rektum, det kan sgu noget. Det er top. Guys, det klassiske på Game of Thrones, et spand med rotter til maven, og så ild for enden, så er rotterne graver sig ind i dig. Men hey. Det er 6 ud af 10 aura, og jeg tror fandme også, det gør det smertefuldt. Det er måske 1 ud af 10 smerte. Og her er fuldstændig forfærdelig måde at dø på. Vi bliver nødt til at betale noget respekt til de somaliske piraters gidsler. Der er nogle af dem, der har lagt olie, eller du ved sådan benzin, Nej! blandet op med vand, indtil de døde. Hvor meget aura har man så? Jeg vil sige 1. Ja, det laver aura. Det er sådan 3 ud af 10 aura. Fordi for det første, man er blevet fanget. Imagine, at vi er fanget af somaliske pirater, altså for helvede. Allerede, du har tabt den der allerede. Ja, jeg var virkelig tabt den. Ja, så har man bare tabt sulten totalt, ikke altså? Hvad er vinderen her? Ja, hvad er vinderen? Hvad er vinderen? Simon, okay, så, smertemæssigt er den bedste måde at dø på jo lethal injection. Ja, det er det. Men den er samtidig, Den er ikke men den har mindst Den er ikke aura, jo. Det er det bare sådan, okay, det er plain and simple. Altså sådan, det er den bedste måde at dø på, men mindst aura overhovedet. Men hvis vi nej, gutter, hvis vi skal snakke... Firing squad, den kan du. Nej. Hvis vi skal snakke ølmæssigt, så er at dø ved lethal injection. Så er det at blive dræbt med en classic. Det er at blive dræbt med Harbo, ikke altså? Ja, det er det Ja, virkelig. det er det faktisk. Så siger man, lethal injection er den bedste måde at dø på, med mindst aura. Men mest aura, altså kan korsfæstelse er mest aura. Korsfæstelse er klart mest Jesus, det er aura. Messias. Det er ikke et spørgsmål. Mest aura er korsfæstelse. Ja. Det tager som en. Det tager vi episoden af på. I juleånden, der er det korsfæstelse, Så der siger er den bedste metode. Dunse går ind på korsfæstelse. 3, 2, 1. Forza